PIO Gear er en anerkendt producent af gearløsninger til maskinbyggere og industrien, og ikke mindst healthcare-industrien, som er et stort forretningsområde for os. Vi gør et stort nummer ud af at få automatiseret alle vores processer, så vi kan være konkurrencedygtige både på priser og selvfølgelig også på kvalitet. PIO Gear er et godt eksempel på, kan man sige, hvordan man stadig kan have produktion i Danmark og være konkurrencedygtig. Selvfølgelig har vi robotter på maskinfabrikken, men vi har så også gået skridtet videre og så fået et SmartBin-system, som ligesom skruer helheden sammen for os. Så alt hænger sammen på den rigtige måde. Det vi har gjort sammen, det er, at man har kigget på nuværende produktsortiment. Og man siger, okay, kan man konsolidere et helt stort antal varenummer ind til én leverandør. Vi valgte at tage vores produktsortiment, og så har vi lagt det ind i et logistiksystem. Det logistiksystem, vi har lagt det ind i, er vores vægtbaserede system, som vi kalder SmartBin. Det system består helt enkelt af en helt klassisk lagerkasse, hvor der er en integreret vejesal på. Den kasse er så koblet op på nettet, så når kassen kommer under minusforbruget, så trigger den en ordre inde hos os, eller den leverandør, man nu engang er sat op til, som ligger i kassen. Vores andet system er vores SmartLabel. I sin enkelhed så fungerer labelsen sådan, at du går hen og kigger helt klassisk. Der er en mangel på varerne, trykker på bestillingen, og så sender den bestillingen elektronisk til Bossard. Det gode ved displayløsningen, det er, at det kan skaleres ret nemt, og du kan skalere det til flere leverandører end bare Bossard. Vi er gået fra et ultra-analogt system, hvor at vi havde en mand fra den tidligere leverandør, som kom en gang hver 14. dag og så, hvad der manglede. Så tog han hans blok med hjem og fik det tastet ind på computeren derhjemme. Til vi nu har det her system, hvor at varerne de nærmest mere eller mindre passer sig selv. Det gør jo selvfølgelig, at det stresser ikke os i indkøbsafdelingen. Vi har rigeligt andre ting at se til, end at skal sidde og sørge for, at vi har de rigtige bolde og møtrikker i vores sortiment, og at vel og mærke, at vi har de rigtige mængder. Så det giver jo en tryghed, at vi kan bruge vores energi på nogle andre ting, som er mere værdiskabende. Hos Bossard, der er vi meget bevidste om, hvem vi gerne vil være for vores kunder. Vi vil rigtig gerne være en strategisk samarbejdspartner, hvor vi kan noget andet end at bare levere varen fra A til B. Og det er netop at levere innovative services og teknisk support igennem vores ingeniørydelser.